Ja, det er jo ja, det er, ja, nej, det er en sgu knap og nej. Fire stjerne dog der, hvor du, du aldrig lægger sådan en. Ja, okay. Har du ingen tomstok? Jo, jo, det har jeg da ingen. Men ja, så jeg skal lige starte med... Har du selv gravet alt det der? Ja, man må grave sin egen grav. Man må bære sit eget liv, ikke? Ja, det skal så. Ja, det er, du kan også høre med her. Ja, det kan jeg, og det er herligt. Ja, ja. Er det godt? Ja, tak. Woohoo!